Velkommen til Kanal Minus. Vi lægger ud med en sindsoprivende historie om, at kriminelle Carsten er på fri fod. Vi fanger ham i et desperat forsøg på at gemme sig. Er vi på nu? Vi er så her ved kriminal Carstens gemmested, og vi er klar til at rykke ind, hvis I også er klar til det. Nu går vi altså ind. Og han gemmer sig herude et meget mærkeligt sted. Nu skal vi se, om vi kan finde ham. Banke på! Fuck af! Er det dig? Nej. Kriminal Carsten, jeg vil gerne spørge dig om et Hold din kæft. Okay. Skred med dig. Ja. Så går jeg i gang, så. Hold din kæft. Er det... Vil du ikke godt Nej. tilbage til studiet? Undskyld det forrige indslag. Vi stiller nu direkte videre til politimester Martins syn på sagen. Jeg står jo her med politimester Martin, og han vil gerne give et syn på sagen. Politimester Martin, hvad er det lige, du synes, der er det særlige ved den her sag? Han er sluppet ud. Ja, men fortæl mig lige en gang. Hvad er det særlige ved den her undslupning? Han er kriminel. Og jeg er politimester. Ja, okay. Det er så, hvor meget computerarbejde laver du så på sådan en her sag? Jeg spiller meget. Jeg spiller mest Sims. Og nogle gange Pixeline. Mest Pixeline. Det var så ikke lige et spørgsmål. Hvad spiller du? Skal vi ikke lige... Jeg tror, vi vender tilbage til studiet. Jeg synes lige, vi skal snakke om, hvad du spiller. Ja, velkommen tilbage. Det var et dejligt indslag. Nu skal vi videre. Ja, Jason, du er jo dusør og Carsten Snemesis. Hvad synes du om, han er sluppet fri? Mit navn er altså Jason. Så Jason, for helvede. Ja. Kan du ikke lige lade mig svinge med det der jernret? Det gør mig urolig. Jeg kræfter mig. Det her, det er mit jernret. Ja, det er alligevel også grimt, så... Skal du have tæt med mit jernret? Nej, det lyder ikke rart. Prøv at høre. Jeg står i en vandpyt lige nu, ikke? Og den vandpyt ellers, den får du kraftet med lige op i ansigtet, hvis ikke du lader være med at spørge sådan nogle dumme spørgsmål lige Det nu. ligner som at du har pisset i den. Nu er du kæft! Nej, ja, det er... Øj! Nej, no. Du er dig, der fik mig til at tabe de jernrør! Nej, det var vist din egen skyld. Hvad vil du spørge mig om, mand? Om hvad du synes om Carstens... Nemesis, ja. Ja, dit nemesis. Ja, min nemesis. Ja. Og jeg kræfter med fantastisk, altså. Er det godt, han er sluppet fri? Ja. Det må det jo være, så kan du få dine penge. Det er dejligt. Det er dejligt, at vi har en mere inde på banen, som virkelig. Og så kan du så også få dine penge. Ja, det var så Jason, og nu skal vi videre til Ricky. Altså, velkommen. Jeg skal ind og, snakke lidt med en mand, vi kalder... ja, der var han sgu. Goddag. Nå. Undskyld her, må jeg lige stille dig med et spørgsmål? De siges jo at være sådan lidt kriminel. Er det sandt? Men fuck er det, du tror, du snakker til lige nu? Det
Det er dig. Er det ikke? Du får en chance til at få dit fucking mandskab væk på mig. Det synes jeg lige er lidt groft sagt. En chance. En chance. Okay. Så kan det godt være, at vi skal smutte, så... Nej. Læg et par til, før du trækker fra. Vi ses igen på kanalen Minus.